velkommen til Bean Boozled Challenge. Ja. Vi har ikke flere rådne æg, og vi har tænkt os at bruge spinderen. Ja. Vi har lige prøvet at lave en video, men den gik fucked up. Jeg fik chokoladeblødning. Og så har vi lavet en straf, og hvad er det, Lukas, hvis vi spiller den ud? Losing. Men det er kort. Ja, det er min tur. Nej, jeg fik jo chokoladeblødning. Det er babywax eller kokosnød. Ja. Jeg hader begge dele. Det var kokosnød. Det er hundemad. Chokoladeblødning. Hvad? Jeg sagde bare 100 på dåse. Er du klar? Au! Du slår hårdere end mig! Så må du bare slå hårdt næste gang. Fint. Au. Stikkende sokker eller tutti frutti? Tutti frutti! Det er stikkende sokker. Jeg kan ikke fordrage den. Jeg kan ikke fordrage den. Du sluger den ikke, mand. Det gør du ikke. Hvor er du ulækker. Han slugte den faktisk. Prøv at se. Han slugte den. Yay. Det er tandpasta eller blåbær? Det er tandpasta. Igen bussemand eller pære? Det er pære. Ja, jeg synes, den er for juicy. Jeg synes altså, den er for saftig. Ja, det synes jeg også. Den smager sådan også lidt underlig. Men fremover i YouTube, så kommer vi nok til at filme hernede, fordi at der er ro. Ja, der er ikke så meget rød i klassen. Alle skriger. Det var en rød æg, og det har vi ikke. Ja. Det er lime eller græs. Jeg må altså lige spille dem ud. Og det giver mig ikke en losing. Okay? Det er fordi, at jeg ikke kunne æde den. Lime. Ja, den er ret god, ikke? Fuck ja, den er. Okay, stinkende sokker eller tutti frutti? Det er tutti frutti. Jeg synes, den smager ret meget tyggegummi. Det er lime eller græs. Igen. Det er lime. Ja, nu fik jeg også lige slået græs eller lime. Det er græs, er det ikke? Jo. Han bare brygget den for lime. Tror jeg også. Stikkende sokker eller tutti frutti? Og jeg var altså lige den for færdig. Tutti frutti. Ja, jeg synes du ikke også, at den smager tyggegummi? Faktisk. Det er tandpasta eller blåbær? Hvis du får en blåbær, ikke? Så bliver jeg syg. Jeg vil blåbær. Jeg har kun fået blåbær en gang i dag, mand, og jeg har spist omkring 4-5 stykker. Stinkende sokker eller tutti frutti? Jeg vil ikke have det stinkende sokker. Jeg kan ikke lugte det. Hvad er det? Det er stinkende sokker. Ja. Tandpasta eller blåbær? Nu var jeg for blåbær. Det er blåbær. Baby wipes eller kokosnød? Ja. Jeg kan ikke fordrage kokosnød, men jeg kan godt lide baby wipes. Det giver ikke mening. Ja, vi begge hader kokosnød. Kokosnød. Jeg bliver nødt til at æde den. Det er hundemad eller chokoladebrød.
Det er svært at lade være med tykken, ikke? Der er en skraldespand. For sent. Nej. Det er ikke kokosnød. Det er baby wipes. Hvor er rød med? Stængte sokker eller tutti frutti. Har vi flere af den? Nej. Så er det. Så prøv igen. Prøv igen. Igen. For helvede. Det er bræk eller fersken. Det er hårdt. Okay. Nej, det var ikke en lusing. Men det går nok. Rønne. Stængte sokker og tutti frutti. Den har vi heller ikke flere af. Jeg kaster lige Det op. er tandpasta eller blåbær. Jeg kaster lige op. Nå, det er tandpasta. Fuck. Ja, det var flot. Jeppe, jeg kan altså ikke mere, så kaster jeg op. Så jeg tager bare tandpasta eller blåbær. Men, så tager jeg resten af dem her. Se, og det kan være alt muligt mærkeligt. Vent! Vi skal også lige have dem her på. Nå, hvor mange var det? Og YouTube, vi har faktisk flere rødne æg. Vi magter ikke at spise dem. Vi magter kraftigt ikke at spise dem. Nå, vi vil sige farvel herfra. Se, jeg kastede op. Ja. Husk at like, subscribe og kommentere. Vi ses. Hej hej!